Jeg blev syg, som ikke var gammel. Og som 11-årig, så fandt man ud af, at mine nyrer var i stykker. Og jeg blev indlagt. Og jeg synes, det var meget svært at være væk fra mine forældre. Jeg blev indlagt i Aarhus, vi boede i Aalborg. Jeg var meget ked af det. Og jeg var opvokset i en karismatisk tradition, hvor at det er troen på, at Gud griber ind, var meget nærværende og noget, som altså, vi troede på og også praktiserede ved at bede for ting. Og så bliver jeg syg, og jeg bliver ikke rask, og jeg kommer ikke hjem fra hospitalet. Altså, og det føltes lang tid som barn, men jeg var også nærmest indlagt fra jeg var 11 til 20. Og jeg kæmper virkelig med det, og jeg spørger Gud, hvorfor han ikke gør mig rask. Og så kommer jeg på den tanke, at det er måske fordi, jeg har syndet. Og så prøver jeg, og jeg er jo 11 år eller sådan noget, så prøver jeg at finde ud af, hvorfor, altså, hvad jeg har gjort forkert, og bekender mine synder osv. Og en dag, så min far sidder nede hos mig, og vi snakker, så deler jeg det med min far, så siger jeg, jeg ved godt, hvorfor Gud ikke gør mig rask, eller hvorfor jeg er syg. Det er fordi, jeg har syndet. Og så siger min far til mig, og jeg har tit tænkt på, hvor det må være svært, når ens barn siger sådan til en. Så siger han til mig, Helga, sådan kan du aldrig sige. Du kan aldrig sige sådan. Nu skal jeg lære dig, hvad du kan sige. Og det er et vers, som Grundtvig har skrevet, der står, han sagde, at jeg skulle lære det udenad. Alt står i Guds faderhånd. Hvad han vil, det gør hans ånd. Af Guds nåde til Guds ære, er vi glade, vi skal være. Vor Herre Jesu navn. Det, som min far ikke vidste, det var, at jeg altid, hele min barndom, så længe jeg husker tilbage, når jeg gik i seng, så havde jeg lagt mig i min seng og forestillet mig, at sengen var Guds hånd. Og den her muskel her, altså hovedpuden, det var den her muskel, og der lagde jeg mig, og så når jeg trak dynen op, så lagde Gud sin anden hånd over mig. Det var forbundet med en meget, meget stor tryghed. Og på en eller anden måde inde i mit hoved som 11-årig, så forbandt jeg de her to ting. Hele den tryghed, jeg havde med mig fra gennem hele mit liv, hvor jeg havde lagt mig i Guds hånd, og han havde lagt sin hånd over mig. Og det her vers, det blev på en eller anden måde, det blev løsningen for mig midt i al den her sygdom og al den her lidelse. At det havde ikke noget med mig at gøre, og jeg forstod, at det var i Guds hånd. Og det er jo ikke et svar som sådan, men det er et svar til, det blev et svar til mit hjerte, at det var i hans hånd, og der lå jeg. Og jeg fandt ud af at tage det med mig ind i hospitalsverdenen og ind i resten af mit liv. Og i dag også har jeg siddet her i den her stol her og tænkt på, at mit liv var eller er i Guds hænder, på trods af hvad der sker. Jeg skuffede. Jeg forstod jo ikke, hvorfor Gud ikke gør mig rask. Men jeg fandt det svar, som måske ikke tilfredsstiller andet, men som gav mig mit hjerte en tilfredsstillelse, at det var i Guds hænder. Og det var godt.